Hej og velkommen tilbage til Feed the Beast. Sidste uge så var vi nede af mine hernede for at finde diamonds. Branch var vores nye hammer. Og det skal bare blive ved med, indtil jeg finder 13 diamonds. Som jeg formentlig snart finder. For jeg vil rigtig gerne tænke mig at få en quarry op at køre. Det er bare meget nemmere. Altid nu har en quarry. Jeg kan bare lige gøre sådan her, indtil jeg finder alt andet. Beklager, hvis I ikke kunne se noget sidste optagelse. Jeg glemte simpelthen at putte fakler. Jeg tænkte slet ikke over det. Jeg havde dem her, hvor jeg brugte 3 indtil videre. Og så langt så også. Hvis I ikke kan se noget, så beklager jeg. Wow, cobblestone. Hey, jeg fik en emerald. Man kan lave obsidian, kan man ikke? Eller man kan lave diamond, mener jeg. Ja, ud af guld. Så gør jeg det bare sådan. Jeg laver bare en philosopher's stone, i stedet for en minimum stone, for jeg har ikke nogen med mig. Og jeg er stadig peaceful, en eller anden grund. Jo, peaceful. Jeg kan lige skrive med huske at sætte den om igen. Men jeg har bare lavet Feed the Beast server. Altså, det bliver en venner hos Spilborg ikke. Men jeg kan ikke rigtig få lavet den om, for jeg har glemt mit username, eller mit navn, til Cube Hosting. Men jeg logger ind, men hvis jeg går ind på mit control-panel, så logger jeg automatisk ud. Og det er utroligt irriterende, fordi det var faktisk det, jeg lavede, købte hele serveren til Feed the Beast, men det var lige for set på, så jeg kan fikse det. Så bruge 13, der skal bruge 4, så jeg har 4, så 4 gange 10 er 40, minus 4 36 guld, tror jeg, hurtigt regnet. Og har jeg overhovedet taget noget af det der? Ja, 23. Jeg har noget derhjemme også, men jeg skal også bruge noget mere, så jeg skal bare mine igennem. Men jeg tror, jeg kommer til at komme på Dynamos eller Steam Engines, så jeg ikke husker, hvad det hedder. Det er bare generelt bare vand og kul. Nej, jeg kan... Nu, hvorfor snakker jeg om det? Det var slet ikke det, vel. Jeg skal komme på Force. De der Force Gems. Liquid Force. Det er faktisk rigtig smart, fordi de kører helt vildt hurtigt, og du gør så næsten ikke noget. Du skal bare huske at fylde lidt i nogle gange, hvis du ikke har en Force Farm eller andet, men det ved jeg ikke, hvad man laver. Det må jeg se ind i. Force Tree Farming. Jeg skal let skyde den. Skyd creeperen. Så er hat. Okay, ja, det kan man også. Hvor meget cool har jeg? 44. Alt for meget, men nej, det er meget godt. Så kan vi komme op. Mobs. Forget tool. Så bare lave en ny hammer. Seriøst. Så kommer han lys. Ja, jeg kan ikke rigtig se noget lige nu, men bare lige spille frem videoen til op. Så bliver det nemmere for jer. Så må jeg bare lige spole frem, så jeg bliver færdig. Og det er bare min mor, det der. Tænkte jeg ikke gad høre på den. Så håber snart vi er oppe. Show you what I might miss.
Men helt klart skud til Goyo Gaming, eller Goyo Gaming og Den Danske Dreng, og ikke flere faktisk. Jo, nej, jeg har ikke flere. Er vi op nu? What? Vi er ikke inde i bjerg eller et eller andet, hvad? Det kan ikke passe, der er så langt op. Nå, ja okay. Komisk. Typisk og så. Jamen, det får man med ud af Ford, når det er modpack. Det er meget fedt. Ja, godt eksempel. Endnu et godt eksempel. Fed hat. Et fish. Sideways. What? Man får lamb chop, plejer man i hvert fald. Ja, bare glem det. Jeg dør lidt bare hunger, ikke? Jo, haha. Det er overhovedet ikke sjovt på nogen måde. Barleys. Så kan vi lave brød og begynde at gro dem. Okay, flot. Jeg har ikke fået en eneste bar lige nu. Jeg hader Hunger. Men jeg kan godt lide Hunger Games. Det er ikke sjovt på nogen måde. Ja. Velkommen tilbage til Hunger. Velkommen tilbage til Dødcraft. Det handler om mig, der sulter. Kan I godt dræbe for, uden at få kød. Se! Jeg sagde det jo. Men nej, det gad du ikke vise mig før. Jeg vil ikke have lidt klam uldbøs. Man kan ikke dø, altså kan jeg lige gøre det. Yes. Så kan vi lige ind og plante nogle barley seeds hernede. Wow. Bliver måske en lille smule kort episode, fordi i morgen skal bruge internet. Vi har meget dårligt internet, så... Ej. Og så hernede. Yes, de er færdige. Nej. Nej. My god. Jeg er ret stedet til der. Pumpkin seeds, så kan vi godt lade... holder med lige her. Får man endnu mere brød af det. Får meget mere ud af det. Ja, det er meget dejligt. Så gør vi lige sådan her. Men godt kan man stadig ikke det. Sådan der. Så tror jeg slutter episoden her. Det bliver en lidt kort episode, men det må jeg lige leve med. Vi ses næste gang, og hvis familien laver noget andet end mine. Hej hej.